Hej Mia, jeg står lige hernede i vores børnerum sammen med Pingo. Og Pingo han glæder sig simpelthen så meget til at se jer alle sammen. Og Pingo han elsker krammer, så han håber bare på, at I er klar til at give ham en kram, når I kommer. Vi ses!